Hvorfor valgte du Ørestad? Altså, der er selvfølgelig alt det digitale med, at skolen er går meget op i digital undervisning, og det var også der, jeg kom fra min folkeskole af. Og så kendte jeg rigtig mange mennesker her, og ja det var kun til valg. Okay. Hvilken studieretning går du på, og hvorfor? Jeg går bioteknologi, og det har været et rigtig stort dilemma for mig, om jeg skulle vælge en samfundsfaglig eller en naturfaglig. For en ser begge ting, men jeg valgte bioteknologi, fordi at, jeg vidste, at jeg finde ud af matematik og fysik og sådan nogle ting på højt niveau. Er du glad for at gå på Ørestad? Ja. Hvad er dit forhold til trappen? Altså, nu er det jo sådan, at naturvidenskabelige fag, de er jo øverst, ikke? Ja. Så jeg kender trappen rigtig, rigtig godt. Men elsker den, det gør jeg også. Og hvilken klasse er det, du går i? Første B. Okay. Hvorfor valgte du Ørestad? Fordi at på grund af deres mediefokus og kommunikation, og især, jeg kiggede faktisk først på Medie Plus-linjen, men jeg er rigtig glad for min egen studieretningslinje, som hedder TV-journalistik, så det var nok mest derfor. Hvilken studieretning går du på, og hvorfor? Ja, TV-journalistik. Jeg havde faktisk søgt Medie Plus, men der var helt vildt mange mennesker, og så af en eller anden grund, så røg vi alle sammen. Der er næsten ikke nogen på min plads, der rent faktisk var valgt den her studieretning. Men vi alle sammen røg på alligevel, fordi det var en ny studieretning, vi gerne ville gøre. Er du glad for at gå på Ørestad? Ja, det er jeg. Okay. Hvad er dit forhold til trappen? Til trappen? Jeg synes... Jeg er ikke så glad for den, i hvert fald ikke på fjerde. Det har ikke været så slemt i år, men i første G skal man rigtig meget op på fjerde sal. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er særlig glade for. Hvilken klasse er det, du går i? Anden ende. Okay. Hvilke fag underviser du i? Jeg underviser i samfundsfag og i historie. Okay. Hvor lang tid har du undervist her på skolen? Okay, det er lidt over 6 år. Er det et problem med alt det elektroniske og teknologiske? Nej, det er bare en del af vores arbejde. Okay. Og hvad er dit forhold til trappen? Til trappen? Ja. Jeg prøver at passe på, ikke at falde ned af den. Har du udviklet dig gennem de seneste 3 år? Ja. Hvordan? Altså, før jeg startede her, der var jeg ikke så god. Så her er den god. Okay, og Okay, ved du, hvad du vil efter gymnasiet? Ja. Hvad vil du? Jeg tænker mig at læse til sportsvejleder eller konsulent. Og er du glad for at gå på Ørestad? Ja. Hvad er dit forhold til trappen? Det er fint nok. Det er fint nok. Altså, sådan noget, så skal man jo kunne klare det. Ja. Har du nogensinde tabt en tallerken og blevet klappet af? Nej, ikke nu. Okay. Har du udviklet dig de seneste 3 år? Ja, det har jeg, men jeg synes ikke, det er så meget, som jeg forventede. Okay. Ikke med skolen. Okay, hvad med sådan personligt og sådan? Personligt udvikler mig meget, men det er også sådan, at møde nogle nye mennesker i forhold til, hvad man har gjort tidligere i folkeskolen. Ja. Helt nye miljø kommer ud på. Ja. Ved du, hvad du vil efter gymnasiet? Nej, det har jeg ikke noget om. Jeg synes, det går for stærkt. Okay. Hvad er dit forhold til trappen? Til hvad? Til trappen? Hvad er dit forhold til trappen? Har du nogensinde tabt en tallerken og blevet klappet af? Nej, ikke nu. Okay. Og du går i hvilken klasse? 30. Okay. Mange tak.